Cristiano Ronaldo, han slog i går verdensrekord, da han som den eneste spiller nogensinde har scoret i fem VM-turneringer. også han til, det er sådan ret vildt, det er, at VM det kommer altså hver fjerde år. Og hvis du har scoret i fem turneringer, det er altså fem gange fire, det er 20 år, det er 20 år, det er 20 år! Og han er arbejdsløs. I tirsdags, der blev hans kontrakt med Manchester United, den blev ophævet, fordi ham og hans træner, de har et eller anden kontrovers med hinanden. Så de er endt med at opsætte, så han, han, er absurd. han aner ikke, hvor han skal spille hen, hvis han vælger at spille igen, men han, han aner næsten ikke, hvor han skal spille hen. Så i dag, der har jeg valgt, at vi skal se på top 10 ting, du ikke vidste om Cristiano Ronaldo. Men inden vi springer ud i den video, så har jeg lige to hurtige budskaber til dig. Det ene, det er, at jeg dukker altså op på en livestream senere, og det får du at vide, hvor hen det er senere i den her video, fordi det bliver ikke på den her kanal, men jeg dukker op på en livestream et sted, så husk nu så se videoen hele vejen til hende så du ved hvor det er, fordi det er altså lige efter den her video, så husk nu så se videoen hele vejen til den. Den anden er, og nu vil jeg altså ikke lyde som nogle af de andre børnestjerner der er derude, som altid fortæller, at nu skal du skynde dig at købe den her helt unikke ting, inden den forsvinder og så er den bare ligger der i, jeg ved ikke hvor lang tid efter så den er jo ikke bare lige, lige, pludselig blevet revet væk. Men der er altså 50% rabat på alt tøj ind på nice og det er altså link lige her, og du får fra at de 50% ved kassen. Så det står altså ikke ude på produktet. Der kan du se, hvad produktet koster. Men det er altså 50%, der bliver fratrukket ved kassen. Og så snakker vi ikke mere om det. Så lad os bare springe ud af videoen lige nu. Han er som fodboldspiller ret hård på banen, men som barn var der noget helt andet. Der havde han nemlig et øgenavn, nemlig Crybaby som betyder tungefjæs eller nej, pattebarn. Nej, nej. Han fik det navn, da han havde det med at bryde ud i grød og skabe sig, når han ikke fik sin vilje. Det det andet øgenavn han havde var Lillebi, som refererede til hans hurtige hastighed, når han spillede fodbold som barn. Han blev jo så senere professionel fodboldspiller og lever nu de fleste drengens drøm. Ja, det må man sige. <laughs> noget man bemærker hos Ronaldo er, at han ingen synlige tatoveringer har. Nogle mener, at dette har noget at gøre med, at han går meget op i, at han skal kunne være bloddonor. Når man har fået en tatovering, er der nogle regler om, at du ikke må donere blod, før tatoveringen er minimum 4 måneder gammel. det vil gøre, at Ronaldo ikke vil kunne donere blod så ofte, som han gør det. Så mange mener, det er derfor, han ikke har nogen tatoveringer. Wow. Da Ronaldo var teenager, var han bedste venner med Albert van Trau. En dag var der en vigtig kamp, og hvem der scorede flest mål, fik et stipendium til et fodboldsakademi. Van Trau og Ronaldo stod helt lige, og da Van Trau havde muligheden for at score og vinde stipendiet, Ja, så sparkede han bolden hen til Ronaldo, så han kunne score det afgørende mål, og på den Nå. måde opgav han Traus sin plads på akademiet. Okay, han må jo skylde ham alt. Det er godt nok stort. Sådan, noget, sådan en historie der, synes jeg jo er vanvittigt inspirerende, at der er en eller anden ven, der tænker, du fortjener det mest. Han forklarede senere, at han gjorde dette, fordi han vidste, at Ronaldo var meget bedre til fodbold end ham selv. Ej, hvor er det sødt. Ronaldo er den første portugisiske fodboldspiller, der nogensinde har spillet for Manchester United. Han var stadig nærmest teenager, da han startede med at spille for Manchester United. Han fik også hold nummer 7, hvilket nok har lagt lidt pres på Ronaldo. Da dem, der har båret nummer 7 før ham, var David Beckham og andre Kantona. Ronaldo har dog for længst bevist, at han godt kunne leve op til forventningerne. Og nummer 7 var med til at forme hans sportskarriere. Det må man sige. Nummer 7 er generelt ikke bare for Manchester United. Nummer 7 er jo bare et nummer, som altid har betydet, at du har en ret vigtig rolle. Altså for Real Madrid, hvor Cristiano Ronaldo også har spillet før Cristiano Ronaldo, så var det altså... Øh, det var ikke, jo, Figo har været der, men Figo havde ikke det nummer. Det var Raul, der havde det nummer, faktisk. Så Figo han endte med at tage nummer 10. Så det har altså altid været sådan noget, hvor man ved, at den største stjerne, han har nummer 7 eller nummer 10, og så nogle gange, at de har nummer 9 og så videre. Men Beckham, han har jo rejst væk på et tidspunkt, hvor han vidste, at han ikke kunne konkurrere nummer 7, så han valgte nummer 23. Så det synes jeg altså også er fedt, at når man, når man nogle gange ved, at jamen, det er ikke nummer, det handler om. Det betyder meget, men det er ikke alt. Så nummer 23, det er fint nok for mig. Og i det scenarie, der endte nummer 23 faktisk med at betyde vanvittigt meget for David Beckham. Så da han flyttede til LA Galaxy over i USA, så endte han faktisk med og så også spille med nummer 23 derovre. Jeg har jo selv spillet med både nummer 7 og nummer 10, men uh, nok om det, nok om det. Lad os bare komme videre. Cristiano Ronaldo nægter at drikke alkohol, og det er der en helt særlig og desværre tragisk grund til. Gennem mange år har Ronaldos far været alkoholiker, og Ronaldo havde mange gange forsøgt at få mænd på diverse afvændingsklinikker uden held. Da Ronaldo kun var 20 år gammel, gik hans far Jose bort efter sygdom relateret til hans alkoholmisbrug. Så som resultat af at have set sin far dø på grund af alkohol, så nægter Ronaldo at drikke. Han er bange for at alkoholmisbruget kan være arveligt så han har ikke lyst til at tage chancen. Det, der kan være afløb, det er, hvad du har i håret og så videre, men man har lavet rigtig mange test, og det eneste, der er afligt, det er det, man kalder social arv. Det vil sige, hvis nu din far er alkoholiker, og du har set det, så kan du være tilbøjelig til at bukke under for de samme ting, men ikke genetisk. Generne kan fortælle dig, hvad hårfarve du har, hvad øjenfarve du har, og om du har en eller anden blodsygdom osv. Men det andet, det er altså et spørgsmål om, hvor finder du styrken henne? Og det kunne jo rent faktisk godt være, at han vil være i stand til at kontrollere hans alkoholforbrug, netop fordi han har set hans far falde i. Så det er altid, hvad vores mindset er, og ikke, hvad der ligger i generne. Når det så er så sagt, så vil jeg også sige, Cristiano Ronaldo, han er og har nok været en af de største stjerner, der nogensinde har eksisteret. Og vi har haft mange stjerner på den her jord, men det er ligesom om, at vi stiger, hver gang vi finder en ny stjerne. Så hvis Pelé en af de helt gamle fodboldstjerner, hvis han spillede i dag, han vil bare blive savet midt over alle de andre stjerner, der er derude. Og når man så tager sådan en spiller som Cristiano Ronaldo, den fysik, han har, det billede, vi så lige før, den får du ikke ved at drikke. Det kan jeg fortælle. Da Ronaldo kun var 15 år gammel, var han faktisk nødt til at få foretaget en meget stor og omfattende hjerteoperation. Hvis ikke han havde fået foretaget operationen, så var han nok ikke blevet professionel fodboldspiller. Han What? fik foretaget operationen tidligt om morgenen, og lå derefter nogle timer på hospitalet. Det han blev udskrevet samme aften, og var allerede ude på træningsbanen igen efter et par dage. Sindssygt. Cristiano Ronaldo er en far, men der har været meget mystik omkring dette. I 2010 blev han far for første gang til Cristiano Jr. Han betalte moderen til barnet et ukendt pengebeløb for at få den fulde forældremyndighed. Barnet blev opfostret af Ronaldo og hans mor. Og Ronaldo har aldrig afsløret sin søns mors identitet. I 2015 blev han far for anden gang, men denne gang til tvillinger, som han fik via en rumor. Han betalte rumoren et ukendt pengebeløb for at bære hans DNA og føde hans tvillinger det var først i 2017, han fik et barn på en mere traditionel måde. Dansk da kæreste fødte deres fælles datter, Alana. Og sammen passer og opdrager de alle Ronaldos børn. De har jo et, en ret fed dokumentar over på Netflix. Så det er ikke reklame for Netflix, men Netflix, hvis I kigger med. <laughs> Hugt mig op, ikke? Men den er ret fed. Den er faktisk ikke baseret på Cristiano Ronaldo, men på hans kæreste. Og øh, det er altså en vanvittig fed dokumentar, hvor du får et indblik i deres liv, og hvordan det er at være socker om eller kone til en, øh, en fodboldspiller. Og han er altså ret inspirerende, og hun er ret inspirerende, og hele familien er ekstremt inspirerende. Så til stor anbefaling. Husk nu se videoen hele vejen til enden, for så afslører jeg altså, hvor det er, I kan finde mig henne på livestream. Det om lidt. Ronaldo er tydeligvis god til fodbold, men hvordan gik det ham i skolen? Altså, ja. Yeah. Han blev smidt ud af sin skole, da han kun var 14 år gammel. De havde fået en ny lærer på skolen, og den lærer havde så gjort nar af Ronaldos portugisiske accent. Da det gjorde Ronaldo så rasende, at han deciderede at tog en stol og kastede den efter sin lærer. Så det endte jo selvfølgelig med, at han blev smidt ud af skolen. Hans mor blev dog ikke så sur, da hun godt vidste, at hans talent var fodbold. Og nu kunne han lægge al sin energi i det. Da Ronaldo tilbage i 2003 ankom til Manchester United, kunne han ikke så meget engelsk. Han kunne dog nok til klare sig, og han forstod det meste af, hvad der blev sagt. Dog var der en person, som han ikke forstod et hak af, hver gang han åbnede munden. Og det var Sir Alex Ferguson. Han snakkede også engelsk. Det var slet ikke det, der var problemet. Det, der gjorde det svært for Ronaldo, var Fergusons skotske accent. Det var så slemt, at han måtte have en tolk fra Brasilien på, for at forstå, hvad Ferguson sagde. <laughs> Jeg forstår ham. Altså, jeg er jo kæmpe Manchester United-fan, og da jeg var lille, og så så, når han var op på, hvad hedder det, efter en kamp og skulle udtale sig videre, og der er ikke altid, for dengang der var man ikke så hurtigt med underteksterne, der var ikke altid undertekster på, så han kom bare og snakkede. Jeg sad også bare, Rush bastard! Jeg forstår simpelthen ikke. De der skotske dialekter, jeg er bedre til at forstå dem i dag, men ej, jeg synes godt nok, de er svære. Nå, lad os springe over til nummer 1, og så husk, det er lige efter nummer 1 her, at jeg afslører, hvor du kan finde mig lige om lidt på en livestream. Ronaldo lever det man roligt kan kalde for et luksusliv. Han bader i succes, penge og opmærksomhed. Han mangler nok ikke noget her i livet. Han har endda været ansigtet ud af til for modmærket Armani i flere år nu. Cristiano Ronaldo er ikke typen der behøver at gå i de samme underbukser to gange. Faktisk behøver han ikke engang at vaske sit undertøj, hvis han ikke vil det. Cristiano Ronaldo får nemlig sit undertøj helt gratis af firmaet Armani. Undskyld mig, at det her, at det her, den, den, altså, den vi har ventet på, var det nummer et? Altså, jeg synes, der var nogle af de andre, der var sådan rimelig vigtige som nummer et, eller 10 ti, ting, man ikke vidste om Cristiano Ronaldo. Men at han ikke har underbukser. Manden, han er multimillionær. Et million millionbeløb. Og så får han gratis underbukser. Er det så vigtigt? Altså, han får da højst sandsynligt også gratis hudplejeprodukter, eller hårprodukter, eller gratis klipning, eller whatever. Men vi går op i underbukserne. Det er med, om jeg skal faktisk lige have købt nogle, nogle underbukser. Men det kan jeg gøre på vejen over til den her livestream, jeg skal til, fordi jeg er på vej over på Geeks 24 timers livestream. Og ved I hvad? Jeg har hele tiden faktisk bare kunne kigge lige nedenunder. Fordi lige nedenunder linket Nice Merchandise, der står nedenunder, der er der altså et link til den her 24 timers livestream, hvor både Ronnie og Judex og, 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 Shady og så videre, de er der også. Jeg hopper over, og så overrasker dem. Kig lige med, og så klik ind dernede.